Mennesker, den er startet. Jamen ved du hvad, det er godt, I ikke er så gode til dans, hvorfor kan I så bare ikke... det er godt, at I hygger sig. De hygger sig, de har det sjovt, det er da dejligt for dem. Ja, hvorfor kan I så bare ikke gå derhen? Altså os konkurrencemænd, som godt kan lide udfordringer, så må vi ikke være i fred. Det er sjovt. Altså, en lille brun lort, der render rundt, så går de hjem, det er da dejligt. Det er da fint, der er ikke bare sidde. Ja, en grædtræk i sin trøje, det er da hyggeligt nok. Det er da fint at have sådan lidt. Altså, jeg er jo meget så tennisjørn. Jeg synes ikke, det er lort, der render rundt, det er da hyggeligt. Det er da hyggeligt, jeg har det sjovt. Hvorfor kan de så bare ikke gå derhen? Jamen så også konkurrencemennesker, der ligesom søger udfordring for andre lande. Jamen altså, jeg siger bare på bane 1 med os. Men altså, hvis det virkelig er, så de ikke kan finde ud af det. Jamen altså, vil du yde noget, så bliv her. Vil du ikke? Så er det sgu da væk med dig. Ikke? Så væk. Fordi altså, så er der en bane. Klar dernede, ikke? Altså, det er der. Jeg har lige en snak her med kameraet og med Dan, og jeg vil faktisk være meget glad for, hvis du prøver at være med afbrudt. Prøv lige at se der 5 minutter derhen. Vi skal tilbage her, og hvor kommer fra? Ja, sandt. Og grænse på trøjen. Dejligt. Don't you wish your girl grandma's hot like me? Don't you wish your girl grandma's hot like me? Vi siger, jeg giver dig en chance til. Du går simpelthen lige til grænsen der. Det gør du altså. Med 400 kilometer i timen over, ikke også altså? Gider du lige? Don't you wish your girl grandma's hot like me? 4 centimeter tilbage. Jeg er i den sydeste grød en dame. Det synes jeg er en hemmelig navn. Så det ikke, vi skulle stoppe nu? Jo,